Jamen, jeg hedder Flemming Fransen. Jeg kommer op fra Space Aarhus, eller det gør jeg i virkeligheden ikke, fordi jeg er en af de her tværfaglige typer. Til daglig, så laver jeg software. Det er noget forfærdeligt kedeligt, tørt noget. Ja, det sidder fra en computer og bevæger sig i virkeligheden ikke ret mange andre steder hen til parforholdsmanden. Det må jeg også se. I min fritid, der hænger jeg ud nede i Space Aarhus, og så laver jeg alt muligt andet og software. Og en af de ting, jeg har lavet, det har jeg taget lidt stummer med her, det er en lasercutter. Og det er jo egentlig ikke, fordi jeg havde noget at bruge en lasercutter til. Nu har jeg fundet nogle ting, jeg kan lave på en lasercutter. Men det er jo egentlig fordi, at laser de er jo fede, det ved alle jo. Og så kom jeg til at snakke med en hacker fra København, som havde en stor laser til at lægge, som vi kunne få lov til at købe billigt. Men det gjorde vi selvfølgelig, fordi laser de er fede. Og så blev jeg nødt til at bygge en maskine til at putte den i, fordi man ikke bare have en laser til at lægge. Så kan man sætte lidt ting derovre, men jeg har ikke rigtig brugt ret meget. Så vi skulle selvfølgelig bygge en maskine, og så gik jeg i gang med at bygge en maskine. Det tog et års tid, inden den kunne sådan lave noget fornuftigt sådan, i stil med det her. Og det er jo virkelig, jeg synes, det er definitionen af tværfaglighed, fordi altså, man starter med en laser, det er noget med noget glaspusteri og noget højspænding. For at den ikke brænder af, så skal man have noget kølevand, og man skal, for at lave det her kølevand, så skal man have noget køleskabskompressor, og noget pumper, og nogle styringer, og nogle ting, og nogle sager, og så skal man bygge en masse mekanik. Man skal også kapsle alt det her ind, så man ikke får skudt huller i naboen og så videre. Og det er jo det, vi gør ude i vores hackerspace. Det er, at vi går og roder med alverdens ting efterhånden, som vi kommer til det. Og der er ikke, vi skal jo ikke skabe noget. Det er ikke det går ud på. Vi leger med teknologien, og så kommer man nogle gange til et eller andet, der er lidt innovativt, eller lidt sjovt, eller lidt billigere, lidt bedre, lidt hurtigere. Men undervejs, så har vi det sjovt, og det er det, jeg har taget nogle stumper med her af. Nogle stumper, der er lavet på maskinen, og lidt af maskinen selv. Og